Ja, det er jo mere træ, vi skal have. Tager hele træet her, hvis det ikke er alt for højt. Det var så ikke. Der. Der. Tror også, jeg tager noget af det her græskarfrø. Og laver en dør også. Vi nåede det, inden det blev aften. Det var dejligt. Det var bare en sten. Men vi nåede det før det blev aften. Okay, hey. Hvad fanden? En gris. Jeg slår dig ihjel med min baseballbat. Det gik meget stærkere. Leve! Alle mennesker ombord på Foot. Ja. Dun.